Well, hallo! Så! Hvad så, du? Mwah. Tak for kaffe. Selv tak. So last year? Mm. Tak. Selv tak. Jeg bor inde i baglokalet. Bor du inde i baglokalet? Ja, det gør I den her kaffebar? Ja, det er min kone. Min kone, der har startet kaffebar. Ja. Og det er så... Hvorhen? Jamen, hun har så fundet et lokal her på Enghavevej på Vesterbro, hvor der så hører lejlighed med til hende bagved. Og det er da meget fedt, ikke? Så der bor vi nu. Der bor du nu? Ja, så jeg bor i baglokalet. Hvad hedder du? Jeg hedder Niels. Men de fleste, de kender mig som Nian. Som Nian? Det bliver også stadigvæk kaldt. Hvad kan du bedst lide at blive kaldt? Det ved jeg faktisk. Jeg er faktisk bedst lide at blive kaldt Niller, fordi det kalder sådan alle, der er tæt på mig. Niller? De kalder mig Niller, ja. Så det kan jeg godt lide med Niels. Det er også, der er også mange, der kalder mig Nian, fordi Nian var jo bare et øgenavn, kælenavn, hvad man kalder det. Ah. Hvordan kan det være, at du startede med at rappe? Har du altid været rapper? Fordi, tager jeg helt fejl, var du ikke sådan en heavy rock dude? Au, altså heavy rock dude. Heavy rock dude. Jeg har spillet i et rockband, jo. Huh? Så begyndte jeg sådan at spille guitar, og så kom jeg med i et punkband, hvor jeg spillede guitar. Der kom en fyr, som jeg skatede sammen med, som kom og spurgte mig, har du lyst til at være med i vores punkband? Og så siger jeg, prøv, jeg spiller virkelig, virkelig dårlig guitar, jeg kan ikke være med i et band. Og så siger han til mig, det er rigtigt, så siger han til mig, kan du tage barregreb? Det er sådan en form for akkorder på en guitar, ikke? Kan du tage barregreb? Jamen, det kunne jeg godt. Fint, så kan du godt være med. Så begyndte jeg at spille meget med Johnny Hefti og Jøden. Ja. Og så der begyndte vi sådan at komme rundt i hele landet og spille. Det var også nogen fra Jylland, ikke? Jo. Det er nogen af your people. Aalborg, Aarhus. Det er my people. Your peoples. Præcis. Vi snakker ens. så lærte jeg LOC at kende i Aarhus der, og så fik han jo sit store gennembrud. Og så tog han mig med som backup rapper. Og så kom jeg med på Joggeren. Ja. Som jo var en af mine helt store ungdomsidoler. Var altså, han det? Ja. Spændt op til Lia og... Fuldstændig, jeg havde kæmpe fan. Han ringede til mig, det var fordi han havde der et hit, der hedder Havnen. Ja. Og så lavede han remix, hvor Liam så skulle rappe om Aarhus, og jeg skulle rappe om Aalborg. Ja. Og han ringer til mig, jeg er hjemme i Aalborg faktisk. Og så kan jeg godt se, der er et nummer, jeg ikke kender, der ringer, og der bliver lagt en besked. Så aflytter jeg så den der besked, du ved, man er nysgerrig der. Ja, ja. Og så ligger der sådan en besked der for, hey, hvad så der, mand? Det er Joggeren der, mand. Jeg skal lave sådan en remix af Havnen, jeg tænkte, vil du være med der, Ram og Aalborg og sådan noget der. Og jeg var helt... Og så min homie, jeg var hjemme og besøg der, han er også mega, mega den gale pose-fan. Vi har været til koncert med den gale pose i Aalborg, da vi var kids og sådan noget. Så løber jeg ind til ham og afspiller den der besked for ham. Prøv at høre, mand, prøv at høre den der besked. Ej, hvor sindssygt. Ja. Og så var jeg med på det. Og så var der nogle pladeselskaber, der lagde mærke til mig. Så tænk lige, der har vi den danske Eminem. Jeg er jo mega inspireret af Eminem. Det tror jeg, alle white dudes, der laver rapmusik og ligesom... Og ikke bare white dudes, du ved, det der fangede mig ved Eminem, det var ikke bare kun det der med, at han var hvid, og jeg kunne relatere til ham på den måde. Det, der fangede mig ved Eminem, det var, at jeg var kommet ind i hip-hop, og jeg var begyndt at lave rapmusik. Og alt det rap, jeg lyttede til, det handlede om, hvor fucking seje de her de var. Ja. Hvor fucking badass de var, hvor mange penge de havde, og hvor meget fisse de fik, og hvor mange de bankede og sådan noget. Og jeg bankede også et par stykker, du ved. Men jeg var ikke, du ved, jeg var en splicet hvid gut der, du ved, på 1,85 op for Aalborg, du ved. Der var ikke særlig meget sejt eller gangster eller ghetto. Ved mig, du ved. Og så lige så kommer den her lille splicede hvide gut, du ved, og sådan ligesom drejer alle de her ting med at være tynd og splicet og kikset og drikke for meget og ligge og rode med nogle stoffer og ikke rigtig kan score nogle damer og alt sådan noget. Det gjorde han bare cool, du ved, ikke? Altså, han gjorde det selvironisk, og han bragte hele den der white trash-stil til livet, du ved, ikke? Han tog det et helt andet sted hen, hvor det også var sådan, hey, der kan jeg lige være med. Jeg er ligesom ham der, du ved. Jeg er også bare sådan en hvid taber. Nej, men altså, du forstår, hvad jeg mener, ikke? Altså, det var, jeg var ikke... Altså, du kunne identificere mig. Jeg kunne identificere mig med det der med... Du havde lige pludselig en, der mindede om dig. Ja, jeg var også bare sådan en... Så ved du, hvordan vi har det. Der.
Men jeg synes jo, det er ret interessant, fordi det er bare... Og det vil jeg også sige lige præcis med det der, det ved jeg faktisk også godt, fordi nu, min kone, ja. Hun er jo fra Iran, ja. Ligesom du også er. Mm, smukke mennesker fra Iran. Dejlige, dejlige kvinder, I har jer dernede, det vil jeg sige. Når jeg kommer til familie, kommer sammen med hende, du ved ikke, de er skide søde, det er virkelig, virkelig søde, dejlige familie, men jeg oplever det der med at komme hen et sted, hvor det er mig, der er den fremmede, hvor ja. Det er mig, der er den anderledes. Og det har virkelig fået mig til at se... Se nogle ting, altså som der måske ikke er alle danskere, der oplever i forhold til at have det her meget kritiske syn på indvandrere. Altså det er sgu ikke fedt at sidde og være den, der er anderledes, og sidde og der bliver snakket et sprog, som man ikke forstår, og det forstår jeg virkelig godt. Jeg forstår det der med at sidde og være fremmed. Og være den fremmede, ja. Og være den, der ikke er ligesom alle de andre. Har det været svært for dig? Overhovedet ikke, fordi de er skide søde. Og så er jeg også sådan okay med sprog, så jeg har lært mig, eller de har lært mig at tale en del persisk. Sig lige noget. Hvad skal jeg sige? Sig et eller andet på farsi. Rubi. Man rigtig rubi farsi hafmisana. Hvor du god. Tak. Prøv at sige noget mere. Hvad skal jeg sige? Man rigtig god at snakke med. Oi, KFC and ja, bud. Hvor er du vild. Hold kæft, hvor du sej. Tak. Får du bare alle iranerne på din side. Jamen, bror, det giver virkelig gode point hos svigerfamilien, det der. Det gør det altså. Har du nogensinde tænkt på, at du godt kunne tænke dig at være sort? Nej, for helvede, man. Jeg oplever enormt meget racisme gennem min kone. Jeg er fandme... Med gør du det? Ja, for satan, man. Vi prøvede... jamen, nu snakker vi... Det er bare lige et eksempel, fordi det snakkede vi om her den anden dag. Vi prøvede et advokatfirma. Det var bare nogle spørgsmål vedrørende nogle ting og sådan noget der, hvor min kone, hun skrev, selvom hun endda har mit efternavn, ikke? Men hun har jo så et udenlandsk fornavn og mellemnavn. Ja. Dansk efternavn. Hun skrev til dem to gange, uden de svarede tilbage. Og så skrev jeg, og så svarede de samme dag. Da det var Niels, der skrev. Hvordan er det at blive far? Er det ikke helt vildt overvældende? Jo. Det er det. Altså, det er klart, det er... Altså... Er det også en af grundene til, at du stoppede med at drikke, for eksempel? Nej, fordi jeg stoppede med at drikke, før jeg fik hende. Det gjorde du? Ja, det er 4 år siden, jeg blev... Faktisk lige her omkring det her tidspunkt, er det 4 år siden, jeg blev indlagt og stoppede med at drikke. Så jeg havde været ædru i 1,5 års tid. Savner du nogensinde at drikke? Jeg savner ikke at drikke. Mm. Det gør jeg ikke. Fordi det virkelig smadrede mit liv, og fordi... I det omfang, jeg drak en flaske vodka om dagen, så er det ikke sjovt længere. Drak du? Altså, var det virkelig sådan noget med, at du stod op, og så... Altså, hvordan fuck kan man drikke? Til sidst, der vågnede jeg om natten. Til sidst, der var min abstinenser så slemme. Altså, de sidste 2-3 måneder, inden jeg blev indlagt, der var min abstinenser så slemme, at jeg kunne ikke sove igennem en hel nat, uden at vågne af mine abstinenser. Altså, jeg havde fysiske alkoholabstinenser. Det er det fucking værste, du nogensinde... Altså, fuck influenza og tømmermænd og alt sådan noget der. Fuck det. Sådan noget fucking delirium og abstinenser og sådan noget der. Det er det værste. Så jeg kunne ikke sove igennem om natten. Jeg vågnede om natten med abstinenser. Så jeg sov altid med en vodkaflaske på mit natbord. Fordi så vågnede jeg i løbet af natten, og så kunne jeg drikke noget vodka, og så kunne jeg sove lidt videre. Det er simpelthen... Ja. Og når du drikker i det omfang, så er det ikke sjovt længere. Så er der ikke noget sket ved det længere overhovedet. Så det er bare det er et spørgsmål om overlevelse. Lever du ikke i en overlevelse? Form for osteklokke? Fordi du må... Hvis man du lever i en verden, der ikke eksisterer. Du lever i en fantasiverden. Du lever i en verden, der ikke eksisterer. Altså. Og det er også derfor, at så er det ikke sjovt længere, og så savner man det ikke. Mm. Det jeg savner, hvis jeg savner noget, så tror jeg tror det er ligesom alle andre. Nu begynder jeg at nærme mig de 40. Og jeg tror shit! Bare... jeg bliver 38 i næste måned. Og det er sådan, jeg tror bare... Jeg savner bare at være 21 igen. Ja. Og have en krop og et sind, der kan holde til at tage på druk fredag og lørdag. Sove den ud. Tage op og passe, hvad fanden det nu er, man skal passe. Altså, fordi det kunne jeg, da jeg var 21. Så jeg tror ikke... Jeg savner ikke at drikke. Jeg savner at være ung og kunne holde til det. Altså, jeg skal fandme ikke have alkohol ind i mit liv igen.
Okay, Hanne, så tager vi os lige rundt om blokken.